Jeg vil åbne den. Jeg vil se, hvad der er inde i. Hallo. Åben fister kaj, mand. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og også hjertelig velkommen til dagens video. I dag der skal vi lave en rigtig hyggelig video, det synes jeg i hvert fald. Og grunden til den her dejlige video, det er fordi, at jeg har næsten lige haft fødselsdag. Woo! Og jeg har fået en rigtig masse dejlige, spændende, vidunderlige gaver. Uden at jeg snakker for meget, så synes jeg da bare, at vi skal hoppe ind i videoen. Yes. Så det første, jeg viser, som jeg har fået, det er en gave fra min mor og min mors mand. Det er en regnfrakke. Og jeg har ønsket mig sådan en her regnfrakke i sådan en trillion år, føles det som om. Og jeg synes simpelthen, den er så fin. Jeg føler mig lidt som en påskekylling, når jeg har den på. Men det er jo selvfølgelig, fordi den er gul. Den er simpelthen så fin. Og jeg kan lige prøve at vise jer mig med den på. Nu har jeg så lige taget den på, og jeg synes simpelthen bare, at den er så sød, virkelig. Som sagt, jeg føler mig som sådan en lille påskekylling eller et eller andet. Eller sådan en fisker. Lige prøve at tage hætten på. Wow. Ej, mit hår. The struggles of having curls. Ej, jeg ligner en komplet idiot med hætten på. Men selve regnjakken er simpelthen så sød. I love it. Så det var den første gave. Den anden gave, jeg vil vise jer nu, den har jeg også fået af min mor og min mors mand. Og den er jeg simpelthen så glad for. Det er en bog. Den hedder The Revised Fundamentals of Caregiving. Ja, den ser sådan her ud. Og den er baseret på filmen, der hedder The Fundamentals of Caring. Og ja, den film ligger på Netflix. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har set den. Det er i hvert fald en rigtig, rigtig god film. Hvis ikke I har set den, så burde I tjekke den ud, fordi den er virkelig god. Og jeg er faktisk begyndt at læse den en lille smule. Jeg er ikke nået så langt endnu. Men den er sådan... Den er middel lige nu. Jeg tror bare... Kan I ikke det der, når man starter på en ny bog, og man tænker sådan... det er sådan lidt... Det er lidt kedeligt det her, men så når man ligesom giver det en chance, så bliver det faktisk bedre. Og sådan tror jeg også, det er med den her bog. Det håber jeg i hvert fald. Så jeg er gået i gang med den, og jeg har tænkt mig at læse den færdig. Lige meget hvad. De næste 2 gaver, jeg vil vise jer her nu, det er også noget, jeg har fået af min mor og min mors mand. Og det er 2 DVD'er. Sådan her. Og den ene er The Way Way Back, som ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se den. Og det her er seriøst en af mine yndlingsfilm. Jeg elsker den, og jeg kunne se den om og om igen. Og jeg tror, en af de grunde til, at jeg elsker den så meget, er fordi, at jeg synes lidt, at hovedpersonen minder om mig. Fordi han er sådan lidt loner-type. Ikke fordi jeg siger, at jeg er en loner-type, men det har jeg været. Den er i hvert fald fantastisk. Og hvis ikke I har set den, så burde I se den. Den ligger også på Netflix, fordi den er virkelig, virkelig, virkelig god. Og den anden film, jeg har fået her, jeg har ikke set den her film endnu, men jeg har bare ønsket mig den i lang tid. Og det er The Theory of Everything. The Theory of Everything. Det er faktisk virkelig svært at sige. Nå. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad den her film handler om, så handler den om den verdenskendte Stephen Hawking, som er den her fysiker,
Og den her film handler simpelthen om Stephen Hawkings liv. Men jeg har ikke set den, og jeg glæder mig super meget til at se den. Så det er virkelig fedt. Det næste, jeg har fået i gave, det er virkelig noget, jeg er super glad for. Og jeg har faktisk sådan gået med den, siden jeg fik den. Og det er en parfume, og den er fra min moster. Og det er simpelthen den her Marc Jacobs parfume. Og for det første, tjek lige den her boks. Cuteness. Altså, ja okay, nu er den bare grøn, ikke? Cute. Men den er altså blød, den her boks. Og det var sådan en af de første ting, jeg sagde, sådan, da det var, jeg fik den. Det var bare sådan, den er blød. Nå, men jeg vil lige vise jer, hvordan parfumen ser ud, fordi det er cuteness. Look at this, everybody. Ej, men helt seriøst. Den er formet som en lille håndtaske. Ej, men altså. Og jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke rigtig beskrive duften. Den er sådan blomster. På en eller anden måde synes jeg, den dufter af honning. Sådan en blanding mellem blomster og honning. Det næste, jeg har fået her, det kommer til at se lidt mærkeligt ud på kamera, når jeg viser jer. Det er en kuvert. Det her det er en gave fra min farmor. Ja. Og jeg har fået 500 kroner af min farmor, fordi hun er sådan... Gamle mennesker er ikke så gode til at komme ud og købe gaver længere. Så det er lidt nemmere at give penge, så man selv kan købe noget, man bliver glad for. Og den næste ting, jeg vil vise jer nu, det er en gave, jeg har fået af min anden moster og min mosters mand. Og det er sådan nogle tusser. De ser sådan her ud. Og de hedder Chameleon Color Tones One Pen Blends. Okay, de ser sådan her ud. De er sådan pænt lange. Det man så gør, nu tager jeg lige og tegner på min lille kuvert her. Det der så er trylleagtigt ved dem, det er, at der sidder... Okay, nu bliver jeg lige pludselig jyde. Der sidder en lille dut herinde. Og I kan absolut intet se på kameraet, det er jeg fuldstændig sikker på. Der sidder sådan en lille hvid tus herinde, som jeg så vælger at smide på gulvet. Der sidder en lille gennemsigtig tus herinde. Og det man så gør, det er, at man tager... Ja, vi tager den spidse ende her. Og så tager den... Og jeg gør mig lige lidt tættere på. Jeg skal zoome lidt. Man tager her. Og så dutter man den ligesom ind på den gennemsigtige tus. Og så skal den sådan sidde i den 5 minutter eller sådan noget. Nu ved jeg ikke, om I kan se det, men tutten af den her tus, den er blevet lysere. Og nu zoomer jeg lige igen. Så tager vi papiret her. Og nu tegner jeg lige så stille. Og det der så skulle ske, jo mere og mere man tegner, jo mere farve kommer der ud. Man kan godt se det på kameraet. Her. Kan I se det? Det er da bare smart. Jeg har set nogle rigtig flotte sådan, tutorials inde på YouTube og på Instagram. Og det ser virkelig flot ud. Man kan lave de sygeste effekter. Og jeg prøvede at lave en tegning her forleden, og det lignede noget, der var løgn. Det næste, jeg har fået, det er fra min mormor og morfar. Og jeg er really excited about this.
fordi det er endnu en DVD, og det er The Danish Girl, eller Den danske pige, som den også er kaldt. Og jeg anbefaler alle, der ikke har set den her film, til at se den. Og hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, hvad handler den film om? Så kan jeg hurtigt fortælle, at den handler om den første kønsreparation, der skete i Danmark. Ja, den handler om en mand, der er en kvinde. Og han skal lave de her kønsoperationer til at blive en kvinde. Den er virkelig, virkelig god. Og skuespillerne, fantastiske. Men tak, mor og morfar, det er en god gave. Og så har jeg også fået en anden gave af min mor og morfar. Og det er et sæt nattøj. Og det ser sådan her ud. Hvis I kan se det. Der er det toppen. Og det er sådan sort med sådan små hvide blomster, tror jeg det er. Det er simpelthen så cute. Og så er der sådan nogle små shorts til her. Wow. Den næste gave, jeg har her, det er fra min storesøster og min storesøsters kæreste. Og de har simpelthen været ude og finde et sæt undertøj til mig. Det er nemlig det her sæt undertøj. Calvin Klein. Oh my god. Ja, det er et sæt Calvin Klein undertøj. Og jeg er simpelthen så lykkelig, fordi jeg har bare ønsket mig det her sæt sygt længe. Og det er lysegråt, og så står der Calvin Klein her, og så er trusserne her. Det næste, jeg viser nu, er fra min anden søster. Det første, jeg vil vise her, det er min lille halskæde her. Virkelig svært at se. Det er en lille elefant i rosaguld. Og den er simpelthen så fin. Jeg har gået med den 24/7. Jeg tager den kun af, når jeg skal i bad og når jeg skal sove. Fordi jeg har bare gået med den lige siden jeg fik den. Altså, det næste, jeg har fået min søster, det er en læbestift fra mærket The Balm. Long Lasting Liquid Lipstick. Sexy. Den ser sådan her ud, når den kommer ud af pakken. Og jeg kan lige lave sådan en lille swatch for jer. Og så dufter den altså også bare virkelig godt. Den lugter af pebermynte. Ja, og så har vi swatchet her. Og jeg kan virkelig godt lide farven, fordi den er sådan, den er ikke sådan virkelig pangrød. Den er mere sådan orangerød i det sådan lidt koralrød. Jeg kan godt lide den her. Den er pæn. Det næste sidste, jeg har fået af min søster, det er noget lidt fjollet. Min søster har lige været i London med en af sine veninder. Og der besluttede hun sig at købe det her med hjem til mig. Det er Kool-Aid. Og jeg er skeptisk over for den her. Fordi hun havde købt 2 andre pakker til mig. En med sour cherry og sådan noget mixed fruit. Sådan noget blandet frugt. Og den her er med strawberry, altså jordbær. Men jeg er virkelig bange, fordi jeg har drukket de 2 andre. Det er, når man taler om ting, man spiser, hvor det virkelig er klamt, så kalder man det uspiseligt. Det her, det er udrikkeligt. Det ved jeg ikke, om der er noget, der hedder, men nu er der det. Nu har jeg fundet et nyt ord. Jeg har fundet et nyt ord. Udrikkeligt, det er det her.
De er simpelthen så sure, og jeg ved ikke, om det er mig, der gør noget forkert, når jeg blander det op med vand. Men der står, at man skal tage det her, åbne pakken, hælde alt pulveret ned i et glas, hælde vand i og tilsætte sukker. Men altså, det er simpelthen så surt, som noget overhovedet kan være. Jeg forstår slet ikke. Jeg har fået en sidste gave fra min søster, og jeg har den desværre ikke på mig lige nu. Det er simpelthen the struggle. The struggle af at være skilsmissebarn. Men jeg har fået en sort taske af min søster. En sort rygsæk. Den er super, super flot, og jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne vise jer den, men den er simpelthen hjemme hos min mor. I'm so sorry. Men jeg har i hvert fald virkelig elsket den her taske, og bare brugt den 24/7. Så ja, jeg kan desværre ikke vise jer den, men den er virkelig, virkelig flot. Det næste, jeg tror, jeg vil vise jer, det er en taske. Det er en daytaske af Birger Mikkelsen. Og den ser sådan her ud. Den er sådan, rykker mig lige lidt tilbage. Den er gigantisk stor. Og så er den grøn med sådan nogle små palmetræer på. Og den er da bare for fed. Altså, jeg elsker den virkelig meget. Og den her har jeg fået af mine faster. It's awesome. Og den er god til sådan at skulle pakke mange ting i. Fordi man bliver virkelig, virkelig overrasket over de her daytasker. Der kan være sygt meget i dem. Det er sådan, tit når jeg pakker, så er andre sådan helt, ej Emma, der kan det ikke lige være det der i. Og jeg er sådan, jo, det kan godt være der. Der er plads nok. Og det, jeg ville vise jer, det er en gave, jeg har fået af min kusines mand og min kusines 3 børn. Og så har min kusine simpelthen været inde i Starbucks og købe nogle ting til mig derindefra. Og hun har simpelthen købt den her mønt til mig. Og det er sådan nogle penge, man betaler med i Starbucks. Så når det er, man skal have noget i Starbucks, så er det vigtigt, at man har de her mønter. Fordi ellers så kan man altså ikke, så kan man ikke købe noget. Så som jeg simpelthen har fået. Så hvis der er nogen derude, der ikke har en golden penny, så er det bare synd for jer. Ej. Ej, det var for sjovt. Som om I ikke havde regnet den ud. Ej, det er bare chokolade. De sådan rigtige gaver, jeg har fået fra Starbucks, det er det her smukke mug eller krus. Jeg har haft et Starbucks krus før, som var lidt mindre og lidt sådan tykkere. Og jeg var simpelthen så klumpedumpe-agtig at tabe det på gulvet og smadre det i 1 trillion milliarder stykker. Jeg tror det eller ej, det var det bedste krus ever. Og så har min kusine været sød at købe et nyt til mig, som er højere og tyndere. Og det er faktisk også sådan nemmere at holde på. Og man kan sådan have flere fingre ind i hanken. Det kan jeg meget godt lide. Og så er det også ret dejligt at drikke af. Så det er jeg super, super glad for. Virkelig. Og så har det sådan logoet. Starbucks logoet her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Og udover det, så har jeg fået et Starbucks to go kop. Ja, sådan to go krus. Og det ser sådan her ud. Og det er virkelig, virkelig cool.
Det er sådan rose gold-agtig orange heroppe i toppen. Og så kugler det ned i en blå tone, hvilket er totalt sejt. Og så har det også logoet på her. Og så åbner man heroppe i toppen og drikker to go. Ja. Det er de sidste gaver, jeg viser nu. Og de er fra min far. My dear father. Og af ham har jeg også lige fået et par gaver. Og den første gave, jeg har fået af ham, det er denne her pakke, og det er en biografpakke for 2, med 2 gange popcorn og 2 gange sodavand. Det er sådan rimelig nice. Jeg er en filmpige. Jeg elsker film, og jeg elsker at gå i biografen. Så det er ret awesome. Så hvis man skal i biffen en gang, så kan man bare lige gå op. Tching! Jeg har den her. Den vil jeg godt betale med. Jeg vil åbne den. Jeg vil se, hvad der er inde i. Hallo. Åben fister kaj, mand. Hvorfor taber jeg alting? Måske er det fordi jeg er så voldelig. Nej, her var den. What the fuck? Ej, hvor vildt, mand. Jeg troede bare, at det var sådan en kupon eller sådan noget, der var, når man åbner den, men så er der bare sådan et herresejt kort indeni med sådan et hjerte på. Det næste og sidste, jeg har fået, det er som sagt også fra min far. Og det er et lille Bodum. Det er en lille Bodum to go kop i rød. Så jeg har fået 2 to go kopper. Fuck, jeg er heldig. Ej, det er faktisk meget nice. Jeg kan godt lide sådan nogle to go kopper. Men der er en lille surprise nede i den her to go kop. I'm gonna show you. Kan I se, hvem det her er? Kan I se det billede her? Det er simpelthen Justin Bieber koncertbilletter. What? Say what? Ja, jeg skal ind og se Justin Bieber. That's pretty cool. Og der er 2 billetter, så hvis der er en, der vil med ind og se det, så kommer I bare. Nej, jeg skal ind og se det med min søster. Så okay venner, det var alt for i dag. Jeg håber virkelig, I nyder det. Og hvis I har lyst til at se mere, så kan I altid hætte over til min kanal og se mine andre videoer selvfølgelig. Og I kan subscribe, hvis I fik lyst til det. Og hvis I kunne lide den her video, så giv det et thumbs up. Og så ses vi bare næste gang. Hej!